Hej. Hvad er det, du kigger efter, når du sådan tjekker, at alting er, som det skal være? Vi tjekker forlystelsen for sikkerhed og vedligeholderen, hvis der noget skal skiftes. Kæderne her. Tjekker for, om der er nogle revner eller nogle ting på. Og her også alle møtrækkerne, der sidder på. Det gør vi hele vejen rundt på alle stolene hver dag. Hvor meget kan de holde til? Jamen, en kæde kan holde 1 ton. Og der er 8 af dem, så det er 8 ton. Grunden til, at vi skal have seler på, det er fordi, at vi skal derop og gå nu. Vi skal op på stjernen deroppe. Mm. Nu står vi simpelthen oppe på stjernen i himmelskibet. Og hvad er det, du tjekker heroppe? Jamen, når vi kommer herop, så tjekker vi hjulene hernede. Hvordan de ser ud. Her der tjekker vi fall breaking. Ligesom på alle elevatorer, der er, og hvis du kører for hurtigt ned, så går de i indgreb. Dejlig udsigt, ikke? Altså, jeg synes, det er fantastisk. Man kan få et flot udsigt ud over Tivoli og København og Københavns Havn. Og så skal vi herud og tjekke vejen derude og sætte, om der, hvordan den ser ud, og om den har det fint. Og du skal faktisk helt op, er det rigtigt? Ja, vi skal 80 meter op. Op og tjek inde i kuppelen om alle vejerne og vejehjulene og alt ting er som det er, og så får smurt op. Så er vi næsten oppe, og vejerne ser stadig fine ud hele vejen. Og så kravler vi ud på stigen og op i toppen og kigger. Så kravler vi op i selve kuppelen. Så. Det er så her, vi smører den. Ja, nu kører vi nedad. Hej. Du skal ikke have en tur med? Måske en anden dag.